Vil du gerne kunne sætte din opvaskemaskine i gang med god samvittighed, så skal du helt klart vælge den her maskine fra Siemens. Modellen er udviklet til både at skåne miljøet og din strømregning. Du har sikkert prøvet det med at skulle stå og tørre servicen af for vand, efter programmet er slut. Det er tidskrævende og føles lidt som dobbeltarbejde. Siemens har taget højde for netop det her problem. Modellen her er nemlig udstyret med det innovative og effektive zeolittørring. Zeolitmineralet opsuger fugt og omdanner det til energi. Så takket være mineralet bliver tørringsprocessen hurtigere og mere effektiv. Og det vil faktisk også kunne minimere energiforbruget. Maskinen er dejlig lydsvag, når den kører, og den kan derfor uden problemer sættes i gang om natten, mens familien ligger og sover. Maskinen her er dejlig rummelig og har plads til hele 13 kuverter, så du vil altid kunne få vasket alt op på én gang. Overkurven kan justeres i hele 3 niveauer, så du kan få plads til din langstilkede vinglas eller andre høje ting. Det betyder også, at du snilt vil kunne få plads til f.eks. en stor suppegryde i underkurven. Det er ikke altid, man kan få fyldt maskinen, og så er det ærgerligt at bruge vand og tid, end der er nødvendigt. Men med den her maskine, der kan du vælge half-load-programmet, og så kan du fortsætte din dag med rigtig god samvittighed. Husk lige at for en god ordens skyld at måle efter, om der er plads til den der, hvor den skal stå. Og er der noget, du er i tvivl om, sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig på telefonen.